Vores teori det er, at vi bruger makroindeksmetoden til at bestemme forureningsgraden af noget vand, sådan noget som sø og mose. Det kan vi ved hjælp af nogle indikatordyr. Fattigt dyreliv det er tegn på kraftig forurening, og middeldyreliv det er middelforurening, og rigt dyreliv det er rene vande, men med lidt forurening. Det afhænger også af iltindholdet. Lidt ilt det er begrænset dyreliv, sådan noget som få arter, og så med meget ilt der er det meget dyreliv. Det handler altså om forhold mellem dyr, ilt og forurening. Materiale, der har vi brugt en fangstketcher, og så har vi brugt en pincet og en balje, som også kaldet fotobakke, og opbevaringsglas med forstørrelse og en pipette. Så har vi brugt resultatskema, iltmåler, vaders og så en bestemmelsesbog. Metoden det er, at vi bruger makroindeksmetoden til dette forsøg. Man skal sikre sig et overblik over landstedet, og man skal skaffe sig et indblik over forureningsgraden. Det gør man som sagt ved hjælp af dyrene. Til sidst laver man en liste over de samlede resultater. Vores fremgangsmåde det er, at vi er gået ud i vandet. Så fanger vi dyr fra vandoverfladen, og så lægger vi dem op i baljen, og så undersøger vi dem i glasset. Og så indsætter vi dem i et resultatskema, og derefter tjekker vi iltindholdet. Så vil jeg gerne snakke lidt om hypoteserne. Vi forventede faktisk, at mosen den ville være ret forurenet. Det forventede vi mest, fordi den ligger sådan ret tæt på gymnasiet. Der er mange fester, der bliver holdt dernede. Blandt andet ØL 2013 osv. Så vi regnede faktisk med, at der ville være ret meget forurening i mosen. Og derfor også et dårligt dyreliv. Vi forventede faktisk, at der ville være omkring en 5. Den ville være på omkring en 5'er på skalaen. Så vi resultaterne. Vi fandt ud af, at der var 11 dyr i alt på de 20 indeksgrupper. Hvis man så kigger på makroindeksskemaet, så starter man jo med at gå nedad, hen til venstre i nøglegrupperne og finde ud af, hvilke dyr vi havde. Vi havde ret mange døgnfluenymfer. Så går vi hen til det antal dyr, vi havde. Vi havde mellem 11 og 16. Derfor har vi et makroindekstal på 7. Makroindekstallet kan man bruge på at gå ned og se, hvilken saprionozone den havde. Vi går ned og fik makroindekset på 7, som betyder, at søen den var ret svagt forurenet, og det var ret god økologisk vand, og den var derfor i saproizonen 2. Så kan man diskutere det. Vi fik altså et indekstal på 7, hvilket betød, at den ikke var særlig forurenet. Men det troede vi jo, den ville være, fordi vores hypotese var, at den ville være på omkring de 5. Vi fandt som sagt mange døgnfluenymfer og vårfluelarver. Og vi fandt så hermed ud af, at mosen blev fredet i 2003, hvilket kan være en af grundene til, at den er mere ren, end vi havde regnet med. Vi fandt også ud af, at der er blevet indsat et plejeprogram mellem Ballerup Kommune og Herlev Kommune i 2012, som vil holde indtil 2017, som handler om, at de vil rense søen eller mosen, hver gang der er brug for det. Derfor kan man se, at søen den er mere ren, end man havde regnet med. Eller mosen er mere ren, end man havde regnet med. Vi kan så dermed konkludere, at mosen den var ret svagt forurenet, havde en makroindekstal på 7, og der er et rimelig rigt dyreliv i den. Og det kan vi så konkludere, at der er, fordi at mosen bliver passet, som den skal. Til sidst vil vi gerne forklare figur 184, effekten af organisk stof i åen. Når organisk stof nedbrydes, bruger nedbryderne utrolig meget ilt for at omsætte det, som man kan se på grafen. Der falder ilten kraftigt, når bakterierne kommer og nedbryder det organiske stof. Indholdet det stiger i takt med det biokemiske iltforbrug. BI5 det falder så fordi, at det bliver nedbrudt af nedbryderne, og ilten daler så også grundet selve slammen. Næringsstofferne er lette at nedbryde, da de bindes til planterne. Og plantenæringsstofferne både stiger og falder i løbet af figuren, da det ikke er alle næringsstofferne, der optages af planterne. Nederst der kan man se de forskellige dyregrupper, og hvor de passer ind på faunaklasseskemaet. Der kan man fx se rottehanen, som passer ind på den nederste plads, som betyder, at den kan leve i svært forurenet vand. Og så er der sløvvingenymfen helt op på 7. pladsen, som betyder, at den trives bedst i rent og klart vand, som ikke er forurenet. Det var det.